Vi skal i gang med 6 minutters multitræning. Det er 6 minutter, hvor du får arbejdet din krop godt igennem, og det er 6 minutter, hvor du får pulsen op. 6 minutter lyder ikke af meget, men de 5 forskellige øvelser skal nok gøre det, din krop har brug for. Den første øvelse, vi skal lave, er en lunge. Her træder du tilbage, tager armene frem og kommer op. Tilbage og op. Kig let ned mod gulvet. Og sørg for at spænde op i maven, samtidig med at du kommer ned i benet. Fortsæt lår her. Yes. Den næste øvelse, vi skal lave. Aktiver ballen og aktiver core. Kommer vi frem med armene her og løfter benet op og sænker det. Op og sænker det. Sørg for at spænde godt op i maven, så du ikke hænger her eller står rundere i ryggen. Men sørg for at strække dig. Det kan være rigtig hårdt at stå her, både for arme og ben, så tag eventuelt lige en pause og kom frem igen. 20 på hver. Modsat side. Yes. Den næste øvelse er et englehop, hvor du hopper op, kommer ned til gulvet, hopper op, kommer ned til gulvet hele vejen. Hop til, når du kommer op. Igen 20 er øvelsen. Så skal vi ned og sidde. Vi skal have trænet den fine mave. Sørg for at sætte dig godt til rette. Boks, boks. Ned i maven. Og op og boks til hver side. I den sidste øvelse skal vi lidt inspireret af yoga. Op på fødderne, op på hænderne her. Sørg for at spænde op i maven. Løft så hånden over mod modsat fod. Og her modsat fod. Her spænd op i maven, mens du arbejder. 10 stykker i alt. Så er det bare at komme i gang med 6 minutters træning.